De bæredygtige udviklingsmål er et FN-initiativ, der vil forandre verden. De vil guide udviklingsprogrammer i alle lande i de næste 15 år. Hvis de bæredygtige udviklingsmål bliver nået, vil vores verden være et meget bedre sted at leve, når vi engang fylder 30. Det er vores generations tur til at forandre og forme verden. Det er vigtigt, at vi ved, hvad disse mål er, hvordan de er opstået, og hvordan vi kan hjælpe med at opnå dem. Sustainable development goals give the world the opportunity to come together and plan our future together. They give us a chance to think in an integrated fashion about the importance not only of social issues, but economic and environmental issues. Men det lader til, at det ikke er ret mange af os, der kender disse mål. No. It's like three sides. It's like environment, economic, and No. Okay, Houston, we've had a problem here. This is Houston, say again, please. Houston, we've had a problem. Houston, vi har virkelig et problem. En ud af 7 mennesker lever i ekstrem fattigdom. En ud af 9 er underernæret. 58 millioner drenge og piger går ikke i skole. 73 millioner unge mennesker er ude af stand til at finde et arbejde. Hver eneste dag er vi endnu et skridt tættere på en uoprettelig opvarmning af jorden. Med mere end 9 milliarder mennesker på vores klode i 2050, er det sandsynligt, at der udbryder krige om vand og andre knappe ressourcer. For et par årtier siden ønskede vores forældre, at verden skulle stå sammen. Inspireret af deres stjerner, købte de We Are The World-albummet og donerede penge til enkeltsager som sult. Det tog 15 år og atomulykken i Tjernobyl, Golfkrigen, folkedrabet i Rwanda og krigen i Kosovo, før det gik op for vores forældre, at det ikke er muligt at forandre verden foruden en fælles vision, en bred ramme for indsatsen, men med klart definerede mål. Så i år 2000 lancerede FN 8 klart definerede mål. Hvert af disse årtusindmål havde ambitiøse delmål, der skulle nås inden 2015. De fleste af os blev født på omtrent samme tid, som verdens ledere vedtog disse mål. Så hvad skete der, mens vi voksede op? Den gode nyhed er, at 4 af målene er nået. I 2010 levede 700 millioner færre mennesker i ekstrem fattigdom end i 1990. 90% af alle piger og drenge går i skole. Den dårlige nyhed er, at 1,2 milliarder mennesker stadig er fanget i fattigdom. Finanskrisen har efterladt millioner uden arbejde. Vores planet bliver gradvist varmere. Uret tikker. Heldigvis ved stjernerne i vores generation, at det er på høje tid til at skride til handling. Og en af dem har fundet løsningen. En donut. Eller for at være mere præcis, donutmodellen. Donutmodellen viser, at vi ikke kan fortsætte med at ødelægge vores planet. Hvis bare et af disse områder reduceres, hvad enten det er ozonlaget eller vand, er vi i store vanskeligheder. Denne donutmodel er baseret på begrebet om bæredygtig udvikling. Bæredygtig udvikling kobler bekymring for miljøet sammen med de sociale og økonomiske udfordringer, som menneskeheden står overfor. Da verdens ledere mødtes ved Rio +20-konferencen i 2012, tog de ideen bag donut-modellen i betragtning og besluttede, at der var brug for et nyt sæt bæredygtige udviklingsmål. FN nedsatte en arbejdsgruppe i januar 2013 for at udarbejde et første udkast til det nye mål.
De bad også en gruppe af 26 statsoverhoveder og erhvervsledere om deres idéer. Velvidende, at regeringer ikke kan skabe bæredygtig udvikling alene, har FN også spurgt arbejdere, landmænd, læger og mange andre, hvad de synes. Mere end 7 millioner unge kvinder og mænd svarede på en undersøgelse, hvor FN spurgte, hvad der vil skabe den største forandring i deres liv. Gæt, hvad de fleste svarede. En god uddannelse. I 2014 samlede FN's arbejdsgruppe alle disse idéer sammen og præsenterede 17 bæredygtige udviklingsmål. Det er godt nok mange mål at holde styr på. Men de første 7 mål er stort set bare en finjusteret version af de gamle udviklingsmål, som udløber i 2015. They'll build on the Millennium Development Goals, which were 8 goals that particularly focused on social issues and social challenges. Now with the Sustainable Development Goals, we look at those issues, but also the important economic and environmental goals. De næste 5 mål beskriver den inderste cirkel i donutten. Det vil sige de sociale udfordringer, som vi må takle, hvis vi skal løfte millioner af kvinder og mænd ud af fattigdom. De næste 3 mål handler om ydercirklen af donutten, om miljøet, om klimaforandringer, verdenshavene og forringelse af jorden. De 2 sidste mål fortæller os, at de bæredygtige udviklingsmål kun kan opnås, hvis nationale og globale partnere arbejder sammen for at skabe fredelige samfund, hvor der er plads til alle. Nogle af målene er nemmere at forstå. Andre lidt uklare. Og ikke helt så skarpe, som de måske kunne være. Og de ledsagede er ikke mindre end 169 delmål. Vores statsoverhoveder har en hel del hjemmearbejde, de lige skal have styr på i næste års tid. How likely is it that the Sustainable Development Goals will be adopted in September 2015? I'm convinced that there will be a set of Sustainable Development Goals that are adopted in September of 2015. What they're exactly going to look like is still up for discussion, and that's why it's so important for people like you and your colleagues and fellow students to engage in the process today. Vi bliver nødt til at engagere os i disse mål. Disse mål er den bedste chance, vi har for at sikre, at den verden, vi lever i, når vi bliver voksne, vil være mere sikker, mere grøn og mere lige. Hvis vi ikke hjælper med at holde dem i live, hvem vil så? Så udfyld dette online spørgeskema i dag, og fortæl dem, hvilken fremtid du ønsker. Men hvorfor holde der? Prøv at tænke på, hvordan du kan bruge din viden, energi og uddannelse til at gøre verden til et bedre sted at leve, når du engang fylder 30. Selv hvis du skulle frygte, at din stemme ikke vil gøre en forskel, men det gør den. Fortæl dine venner om donutten, og om de bæredygtige udviklingsmål. Fortæl din familie, klassekammerater, ja alle og enhver om disse mål, og hvordan vi alle sammen må yde et bidrag for at opnå dem. Fortæl dine forældre, at de ikke skal stemme for politikere, der ikke tager bæredygtig udvikling seriøst. Og når det bliver vores tur til at stemme om et par år, så lad os stemme på dem, der tænker på vores planet og på vores fremtid. De bæredygtige udviklingsmål er vores mål. Det er ikke bare vores forældres mål, eller vores regeringsmål, eller FN's mål. De bæredygtige udviklingsmål er vores generations chance for at skabe den verden, vi ønsker.